Det er noget, som man sådan skal opleve for, at man virkelig forstår susen og farten. Det der med at træne, det er fantastisk. Lige så snart nok sætter os op i vognen, så bliver der bare ro i hovedet. For mig betyder det jo hele mit liv. Jeg vil ikke det for noget. Det har været svært ikke at have overskud til at træne hesten. Vi har altid haft travhest, og så fik jeg at vide, at jeg skulle gå til ridning i et helt år, før at jeg måtte begynde til ponytrav. Jeg var ikke så gammel. Jeg var 8-9 stykker. Den dag, jeg havde gået til ridning i et helt år, der kom jeg hjem til mor og sagde, du melder mig bare til. Travhestene var bare noget specielt. For mig giver det en ro at komme ud i stalden. Hestene, de kan noget, de får ro i mig. Så jeg en dag og ikke kan have noget med trav at gøre, så kan jeg ikke undvære hestene. Guldråder, så kunne vi risikere, at de måske kom, men man ved aldrig. Hej Rolf, der er guldråder med. Det er Elvira, hende med den røde her, og så er det Rolle, han har. Hun hedder Carola Shadow. Man har mange kælenavne. Man får mange dumme kælenavne hjemme med mig, hvis man er lidt irriterende. Så hun bliver tit kaldt for Rolf. Og så Elvira, hun hedder jo så bare Elvira, men bliver kaldt for Elvis. Hej gamle mand! Det er jo så Jacob, ham den røde her, ham den lille. Han er jo en gammel mand, så gamle, den bliver brugt meget. Det er ubeskriveligt træls. Ikke at have overskud til det, man gerne vil. Men jeg havde ondt i mine muskler, og jeg kunne ikke mærke mine hænder. Jeg havde svært ved at move min boks, jeg havde svært ved at træne mine heste. Da det begyndte, var jeg et halvt år gammel. Der begyndte jeg at ryste. De kunne se mine forældre, da jeg begyndte at kravle. Da jeg begyndte at gå, når jeg gik ned ad trappen, så var jeg nødt til at tage fat i trappen, fordi det rystede sådan sidrede i mig. Det der med ikke at have overskud til det, man elsker at lave, har været svært. Hvorfor kunne jeg ikke bare tage mig sammen og stå op og gå ud og træne? For mig har det følt sådan, at udadtil, så har jeg set doven ud, fordi jeg har ikke kunnet tage mig sammen. For mig er 100% bare minimum, så det der med, at jeg ikke kunne gøre det 100%, har været virkelig svært. Jeg er nødt til at tage i skole for at få den her uddannelse færdig, eller den her HF færdig, og så ikke have overskud til hesten har været virkelig svært. Hans må ligge hernede et eller andet sted, gør han ikke det? Ja, for noget. Hans træk. Vi er gået til mange kontroller på sygehuset. Og ja, det var bare noget med blodsukker, og så sendte de mig videre, og så var jeg ude af systemet. Men her som teenager, hvor man vokser og er træt i forvejen, så er træt, fordi mine muskler de hele tiden laver noget, så kunne jeg godt mærke, at jeg havde ikke overskud til det, jeg ville have, eller ville. Så mentalt var jeg slet ikke træt. Det fysiske har jo bare gjort, at det psykiske blev svært. Alt hvad jeg kunne, gjorde jeg. Jeg brugte mig selv for meget. Prøvede virkelig at træne mig op til det. Havde jeg ikke fået behandling, så havde jeg haft det dårligt stadig. Ja. Kør. Der er opstart. Der er opstart. Nu har jeg fået det bedre. Jeg går til behandling, og jeg har mere overskud, og jeg er glad, og jeg er træt nogle gange, men de dage, dem tager vi. Det er heldigvis ikke så mange. Så det er fedt, endelig at kunne noget igen.